Reimer Bo Møller, og det er naturdokumentaren om de syge børnehavebørn, bedre kendt som børnehavebørnus psykopatus. Jeg har fået en anonym tip om, at de er lige derinde. Goddag. Husk, jeg hedder Reimer Bo Møller. Kan du se de fine akvariefisk? Ja. De har en meget urolig adfærd. Se, hvordan de tæsker her. Så får en anden lærer på til hjælp, ja. Det er meget voldtaget. Ups. Du må heller ikke på. Jeg er nok lige sluppet væk fra de der mega syge børn. Men nu er min cykel lige punkteret. Jeg Reimer Bo Møller. Til min plan for at stoppe børnehavebørn skal jeg bruge noget Rynkeby juice, en grim telefonbog og en gaffel og en limstift. Super high-tech fælde mod den små primitive børn. Som du kan se, så har jeg den der gaffel der. Den flyver lige ned i hovedet på dem, når de sidder og drikker Rynkeby juice. Og så imens jeg tager jeg lige den der limstift og smører den lige i hovedet på dem. Nu håber jeg bare snart han kommer.